så det sker der nok ikke noget ved. Du skal også sidde op på den. Ja. Den synker bare, den går ikke i stykker. Nej. Det er 4 store pund. Den var sgu da ved at knække på midten i går. Jamen, det har så også frosset i nat. Nej, den er ikke. Og det er minusgrader nu. Den går ingen steder. Det var den sgu da jeg hoppede på. Er det mig, der er tyk, eller hvad? Skal jeg op på den? Må du gå ud på isen? Jo, jeg skal lige have nogle andre sko på så. Her, så du får lige den her. Så jeg tager lige nogle andre sko på en jakke. Så kan jeg fotografere et ordentligt plask med jer to. Giv mig den skovl der. Værsgo. Bare i tilfælde af I begge to ryger igennem, hvordan tager jeg et billede? Den der, men det skal du huske at sætte. Altså. Okay. Det er sgu da utroligt. Kom nu, lortepule, mand. Jeg skal bruge dig. Kigger du overhovedet på, hvad du filmer? Nej. Du filmer bare. Jeg filmer bare. Så gør vi sådan. Jeg har ikke nogen skov tilbage, når du kan. Nej, jeg tror ikke, jeg har så lige. Jamen, så kan vi lige gå ned i kælderen. Ja, skal vi ikke kigge? 1, 2, 3. Vil du med ned i kælderen? Ja, det er frækt. Ja, prøv lige der. Prøv lige så der. Godt, Anders. Du har den. Det siger det smukt, nemlig. Sig, du vil ikke med ned i kælderen og kigge. Jo, jeg ved. Nu kan jeg Kom, ikke. nu går vi ned i kælderen. Yes. Så er den Ja, du tager den med. Den stiller sgu bare sådan noget der. det er jo glat hernede i kælderen. Ja. Det var her, han var på vej ned igennem. Så har vi... Powertool, sådan den her. Vi har bord. Et eller andet hårdt af metal. Har der ikke noget lys i det? Jamen, der er ikke noget lys i det her. Filmer du vores kælder? Yes. Hvad er det, der står der? Der er jernrør, men jeg ved ikke, om det er stærkt nok. Det er sgu ikke jernrør, det er lidt jernrør. Er det det? Ja. Nå. Den er ude i enden. Man. Vi har sådan en sæv der. Kan vi ikke få den med? Ja, jeg tror sgu ikke, den er... Ja, så skal jeg kunne få den ned imellem. Ej, jeg tror ikke rigtig... Skuffejern. Jeg tror ikke, Per bliver så glad. Ja, skuffejern, jeg kan sgu ikke gøre, hvad en spade ikke kan. Jamen sådan rive i bunden. Okay, vi prøver igen. Hvad er det, en spade, det er det? Det er sådan to steder. Eller en skovl, det her. Ja, så har vi i hvert fald 2. Se, det er en skovl, det her. Det burde kunne gøre det. Ja. Så har vi 2. Så kan vi slå hårdere. Ja. Så har vi en skovl i stedet for. Nej, skov. Du kan få den her. Så en af. Så må vi lige
Det er bare som beton. Det er så bedre. Hak videre. Ej, hvor lad mig det! Wow! Wow! Anders! Øj, et vin! Hvor tungt er isen? Godt så, Anders. Så har du en isterning der. Den skal vi bare have heroppe i. Det siger vi kan. Shit, mand, det er fjortest. Hvad er det, jeg hoppede fra lige? Og det skal vi bare se lige om lidt. Nej, det kan man sgu. Det sidder fast. Er du derovre? Ja, altså, så længe du holder balancen, Anders, så synker den jo lige lidt overalt. Kan du derovre? Det... nu er det... Ja. Der er ikke nogen, der har nogle kanonslag. Et eller andet. Du skal lige holde øje med, hvor du filmer hen. Er du sikker på, at du fik det med? Du ikke bare stå og kigge et eller andet sted, så bare filme et eller andet fuldstændig random. Nej, jeg fik det med. Hvor står her? Nej, det skal man så ikke se.